Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der har det været en mega fed dag, fordi i dag der har jeg været ude og lave et nyt afsnit, Hvad kan jeg blive? Og i dag der har jeg været pilot ved forsvaret, og det var simpelthen så sjovt. Så jeg håber selvfølgelig også, at I synes, det er sjovt at se. Jeg fik lov til at flyve en helikopter, jeg fik lov til at være med op i et Hercules fly, og jamen, jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang, fordi det var mega fedt. Mine damer og herrer, velkommen til endnu et afsnit af Hvad kan jeg blive? Det er tidlig morgen, jeg er kommet til flyvestation Aalborg, jeg har mødt Morten her. Og du arbejder altså ved flyveåbnet? Det gør jeg. Og i dag, der skal vi op og flyve. Det skal vi. Hvad er det, vi skal flyve i? Vi skal blandt andet flyve i Herculesen, som du kan se nede for enden af gangen. Ja. Og flyve om store transportfly. Og så skal du ud og flyve en af de helt små, en lille fællinghelikopter. Så du får okay. Prøve det lille cockpit og det store cockpit. Sådan. Det glæder jeg mig til. Ja. Men først så er der noget med, at jeg skal have en dragt på. Du skal have en dragt på, så du er ordentligt klædt på, når du skal flyve. Lad os gøre det. Ups. Der er med flag på det hele. Hvad er det for et Du har simpelthen fået Aalborgs mærke på i dag. Og ja. Hvis ellers du består de to tests, så må ikke, der så kommer et mærke eller to mere på i løbet af dagen. Du kan også se, der er plads til nogen her. Det er der. Sådan der. Så er jeg til klar. Det er simpelthen vores helikopter, der lander nu. Og så skal vi op og flyve i den. Det bliver spændende. Nu må vi se, hvordan det er. Jeg har kun fået helikopter én gang, men altså ikke sådan en rigtig militær en. Det er piloten. Ja. Goddag. Hej, Rasmus. Ja. Jeg har fløjet helikopter én gang før, men det var bare sådan en lille fesen en. Du må gerne prøve at kravle ind. Jeg prøver at kravle ind. Vil du holde den der? Yes. Sådan der. Nu sidder vi simpelthen i helikopteren. Jeg har mødt min pilot. Det er Web. Hej. Og vi skal op og flyve nu. Og jeg får måske lov til selv at flyve den. Det får du helt sikkert. Hvor lang tid det afhænger af, hvor godt du gør det. Vi håber, jeg har kæmpe talent. Det tror jeg. Perfekt. Lad os komme afsted. Right is clear. Hvis du er klar, så fyrer vi den op. Jeg er klar. Starter her. Først vi gør det, at vi lige sparker gang i motoren. Det motoren begynder at køre stille og roligt. Tolerance op, så du kan være tål og bank, ellers så får du en overraskelse, når vi går ned i lavet. Vi er jo nærmest på siden. Ja, nu er vi på 80 graders bank. Åh. Så ruller vi ud, og så er vi tilbage på kursen. Det er jo imponerende, man kan. Når I så er ude at flyve, så er det jo for at løse nogle opgaver. Og hvad kunne det for eksempel være? Der har vi to forskellige kategorier, kan vi sige. Det vi løser for samfundet, som man ser herhjemme. Ja. Det er, vi leder efter folk. Ja. Vi hjælper simpelthen politiet med at eftersøge folk. Det kan være børn, voksne eller gamle, der er væk. Ja. Og det er særligt kritisk, at man kan gøre det relativt hurtigt og effektivt på den årstid, vi er på vej nu. For man kan sgu ikke holde til at ligge ude et sted og have det dårligt. Ja, selvfølgelig, det er koldt. Så der, og det gør vi dag og nat. Som nu, så kan vi faktisk bare flyve og kigge ud, som vi kan. Ellers så har vi optikkamera dag og nat, som kan se varme, så vi kan sådan set spot, hvis der er bare en varmeprofil, og så finder vi folk på den måde. Ja, okay. Det er smart. Ja. Så når politiet ude søger, så er det faktisk jer? Ja. Det er forsvaret, der støtter politiet, og det gør vi en del. Der er altså smæk på lige nu. Og hvorfor er det, vi gør det her? Det er således, vi kan holde os nede, for lige nu så skal man ikke ret langt væk. Få 100 meter væk, så kan man ikke se os eller høre os. Okay. Så det er, hvis nu man skal ind på fjenden på en eller anden måde? Yes. Så har vi et mål ud. Kan du se det hus der? Ja. Lad os nu sige, at vi skal ind og sætte nogle specialstyrker af på taget af det hus. Ja. Så kan vi jo komme flyvende herude fra. Drejer vi ind til venstre, og så sætter vi lige helikopteren op på toppen af taget. What? Ja. Med sådan en spidstag? Ja. Okay. Altså, det er jo virkelig ikke ødelægge taget, så vi sætter den helt let hernede på. For så kan folk hoppe af nu, hvis vi havde nogen med. Sådan her. Ej, hvor vildt. Så kan de hoppe af her nu. Kan du holde den der? Ja. Så holder vi bare her på taget. Nå, så hvad siger du? Nu skal jeg prøve at løfte den. Yes, nu tager du venstre hånd ned på collective. Ja. Men jeg skal nok hjælpe dig. Det første du gør, du begynder at hive lidt collective ind, det er venstre hånd. Den hiver du op, og så kan du mærke, at på tidspunkt bliver helikopteren let. Du kan allerede se, at græsset begynder at blaffre derude nu. Ja. Så du trykker luft nedad. Nu kan du mærke, at du løfter din side af en lille smule. Så tager vi cyklen lidt tilbage igen.
Så skal du bare lidt mere opad med kollega til venstre. Yes. Så okay. Stopper du der, så vi lige bliver hængende her. Nu lander vi faktisk. Ja, nu flyver du. Ja. Nu hænger du i et hopper. Så tager du cycling, det er din højre hånd lidt fremad, mens du hiver lidt opad med kollektiv. Så hiver lidt opad. Yes, og fremad. Sådan der. Og du skal sådan set bare flyve efter det, du ser. Ja. Så tager du kollektiv lidt ned igen, for ellers går vi alt for højt op. Ja. Så bare prøv at liste fremad. Så prøv bare at kravle stille og roligt, så du kan se sådan en åbning her ned igennem. Nej, nej, øj. Ja, så det var lige rigeligt. Men det kan du nemt se. Så hiver du bare lidt tilbage i cycling. Ja, ja, tydeligt. Så skal vi lige over de træer der. Yes. Og der er vi der. Du fortsætter bare stille. Sådan der. Ja. Men nu flyver jeg faktisk nærmest helikopteren. Sådan. Du flyver? Jeg flyver en helikopter. Perfekt. Tror du, du kan finde tilbage til Aalborg? Nej. Prøv at dreje til venstre, så skal jeg nok hjælpe dig. Okay. Så hæver du lidt op i kollektiv, mens du drejer, så vi kommer fri af træerne. Vi er så småt ved at flyve tilbage til Aalborg nu, og tak for turen. Velbekomme, Rasmus. Det var sjovt. Du gjorde det super godt. Mange tak. Nu er du ude at flyve helikopter med Astrid 724. Det har jeg simpelthen. Vi er en af tre eskadriller ved helikopterwing i Karp. Ja. Og jeg tror sgu, du er den første, der har gjort det, du har. Så du får altså lige et helikopterwing i Karp badge her. Er det rigtigt? Tillykke med det. Hej, tak. Det er super flot. Morgen nemt. Nu jeg føler lidt, jeg er pilot, men der er nok lidt vej igen. Ja, men vi kan nå målet. Ja, det er godt. Tusind tak for turen. Velbekomme du. Så har jeg lige været op og flyve noget helikopter, og det var virkelig, virkelig sjovt. Men nu skal der ske noget andet. Vi skal op og flyve igen. Ja, det er kun for en kort stund, du får lov lige på jorden. Så lige om lidt skal du op og flyve i Forsvarets største transportfly, et Hercules-fly. Og hvad bruger man det til? Det bruger man til mange ting. Blandt andet en flyvende skadestue. Man bruger det til at kan droppe nødhjælp til folk, der har behov for det. Den kan sågar kaste en gummibåd ud med en faldskærm, hvis der er nogen, der har brug for det på jorden. Og ellers så kan den transportere materiel og personel fra A til B, hvor end man måtte have behov for det. Jamen, det lander om lidt, har jeg hørt. Det gør det. Sådan. Så venter vi bare, og så er det ombord på Hercules-flyet. Vi er på 0959. Så er vi altså kommet op over skyerne. Nu er der blå himmel. Prøver jeg altså en vest på her, fordi at lige om lidt så åbner de op der, og grunden til, at de skal kunne det, det er fordi, de skal kunne kaste nødhjælp ned, eller altså andre forskellige ting, hvis nu man er ude, i en eller anden, ude på en eller anden mission. Og så nu, der skal vi ikke kaste noget ud, men jeg skal simpelthen have lov til at kigge ud, og det bliver spændende. Så kan det være, at vi kan få billedet af vores eget fly bag ved os. Man har lyst til bare at blive ved med at stå og kigge ud. Det er ret afslappende på en eller anden måde, fordi man... Altså selvfølgelig, det er ret vildt, og der er ret meget online i kroppen, føler jeg. Men det her med, at man bare kan... Det er bare... Du kan ikke se, at nogen skyer, men det er rart over. Så har jeg også fløjet Hercules-fly, og det var selvfølgelig noget helt andet end helikopter. Men alligevel, det var virkelig fedt, især da de åbnede op for den der låge. Det var helt vildt. Nu står jeg her sammen med Rus, som er pilot på det her Hercules-fly, vi lige har været op på. Og Rus, kan du ikke prøve at forklare lidt omkring den her uddannelse, som du jo har været igennem? Helt grundlæggende, så har vi jo tre flytyper, vi flyver her i Forsvaret. Det er jo fighter, det er helikopter, og det er så transport. Til en start, så gennemgår man et grundforløb, noget soldatertræning, hvor du er ude i det grønne i 6 måneder. Derefter så er det flyveskolen. Det er 6 måneder, hvor man bliver testet på, så at sige, både sin faglige kunde og også lidt af psyken. Selvfølgelig er det at flyve, men målet er at udvælge
udvælge de piloter, du så efterfølgende sender til USA, hvor man forskellige steder afhængig af flytypen så gennemgår sin uddannelse. Og herefter så vil man så komme hjem til de operative enheder, hvor man gennemgår den type omskoling, man nu er blevet sat til at flyve. Sådan. Og hvad er det fedeste ved at være pilot? Hvorfor valgte du at blive det? Jeg synes, det lød rigtig spændende, og jeg synes, det lød som en udfordring. Altså det bedste ved at være pilot, det er svært at sige. Det er sådan lidt en blanding af det hele. Der er ikke sådan noget specifikt, der gør det det bedste. Men det er oplevelsen af at være mange forskellige steder og have super gode kolleger og nogle fede opgaver, vi løser. Og hvis jer derude, I vil læse mere omkring den her uddannelse, hvis I tænker, det kunne være noget for jer, så kan I altså klikke på linket ned i beskrivelsen, og så kan I læse meget mere der. Og så vil jeg sige tusind tak for, at I så med. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide det her afsnit. Og så selvfølgelig tusind tak til Forsvaret, som gav mig den her mulighed. Og skriv lige ned i kommentarfeltet, hvilket job jeg skal prøve i næste afsnit. Tak for, at I så med.